4.500, er det ikke dyrt? Her i Jobbank, der har vi to hold til eksamen i dag, hvor de er til eksamen i projekter, og hvor de skal præsentere et projekt, som de selv har defineret, og hvor de også har den økonomiske aspekt med ind i det. Jeg har haft et 11 ugers forløb i Jobbanken, undervisning og projektarbejde. Og det arbejde i en gruppe har været svært for mig førhen, og det synes jeg har rykket mig et stykke på de 11 uger. Og vi er kommet mange ting omkring, blandt andet EDB og økonomi og virksomhedslærer. Jeg tror ikke, man skal spare den der skiskole. Det er meget væsentligt lige at få grundtrinnen ind der. Jeg synes, Jobbanken gør et fremragende stykke arbejde for førtidspensionister. Jeg har fået rigtig meget ud af forløbet. Jeg har haft en længerevarende sygdomsperiode på snart 10 år. Og jeg har faktisk ikke mødt andet end kaffeklubber, som jeg kalder det, inden for social rehabilitering for psykisk syge, hvis man kan sige det på den måde. Så jeg er utrolig glad for Jobbanken. Men pengene skal have faldet, Ebbe, det ved det du godt. Det ved jeg godt, og derfor skal der også med budgettet, men så næste års budget, så... Indtil videre, der ser det ud til, at det er gået rigtig godt, og jeg tror, at begge hold, at de består, sådan at de kan få deres eksamensbevis her lidt senere i dag.